Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil kigge på, hvad der skete i Premier League i runde 2, og hvad det havde af betydning for os som FPL managers, og kigge på, hvad vi så skal gøre frem imod runde 3 af Premier League. Den første kamp, jeg har valgt at kigge på, er Wolverhampton mod Brighton, hvor Brighton imponerende slog Wolves med 4-1. Den er især relevant at kigge på som FPL managers, da mange FPL managers har flere Brighton-spillere på deres hold. Og jeg har valgt at highlight 3 spillere på grund af, at de har enten et højt ownership, eller at de er relevante rent FPL-mæssigt. Det er blandt andet Solimarch, som har leveret 9 og 15 point i de første 2 spillerunder på grund af hans 3 mål. Han har været en overraskende god FPL-spiller, hvilket mange ikke har forventet. Og det kan man altså også se på hans stats, hvor han har leveret 0,55 og 0,87 i expected goals i de første 2 kampe. Mitoma har haft lidt den samme historie som Solimarch, dog synes jeg, at det er lidt mere forventeligt, da han også sluttede sidste sæson rigtig fin dag, og har også ligesom Solimarch haft en høj expected goals og expected assist. Og så til samme pris synes jeg, at han er en rigtig god spiller til den pris. Og den sidste jeg har kigget på er Estupiñán, som er klart den bedste forsvarsspiller i FPL til under 5,5 millioner. Utrolig høj expected goals og expected assist, hvilket man ikke plejer at se for en forsvarsspiller, men han har altså både formået at score og assistere i de første 2 runder, hvilket er ganske imponerende. Hvis vi dog tager et kig på deres kampprogram, kan vi se, at efter West Ham-kampen kommer der en række svære kampe. Så selvom at det måske virker som nogle gode spillere til nogle gode priser, vil jeg faktisk holde mig lidt væk fra dem nu, hvis jeg ikke havde dem på holdet. Og hvis man har dem på holdet, så måske bare for eksempel som en Estupiñán, så bare smid ham på bænken i de svære kampe, hvis du ikke tror på dem, og hvis du tror på dem, så bare behold ham. Lidt det samme med Mitoma, som jeg nok også måske vil beholde efter West Ham-kampen, da der stadig er mulighed for at have en score. Dog med Solimarch tror jeg, at jeg vil klart sælge ham. Altså han har klaret det godt de første 2 kampe, men der er ikke rigtig nogen statistikker, der bakker op, om han vil fortsætte den her høje scoringsprocent. Og jeg tror lidt, det har bare været en god start, så jeg vil måske komme af med ham, hvis jeg havde ham på mit hold. Den næste kamp, jeg har valgt at fokusere på, er Fulham mod Brentford, hvor Brentford vinder 3-0 på udebane. Jeg har valgt at især have fokus på FPL-guderne Wissa og Mbeumo, som har lavet henholdsvis 20 og 23 point. Og det er altså i 2 London derbys, hvor de har opnået en så høj XG, som vi kan se. Derfor kunne det især være relevant at kigge på med den lave pris, de render rundt med, og de nemme kampe, som de har i de næste 2 runder. Jeg har personligt for eksempel valgt at downgrade Salah til Mbeumo for at få ekstra penge til andre positioner. Og de er bestemt begge 2 gode mulige transfer, som jeg bestemt vil holde dem, hvis jeg havde dem på mit hold. Og ellers, hvis man for eksempel har en Shaw Pedro, så vil jeg kunne måske overveje at opgradere til en Wissa for eksempel. Næste kamp, jeg kigger på her, er Liverpool mod Bournemouth, hvor at Liverpool besejrede Bournemouth med 3-1. Jeg har valgt at fokusere på de 3 angriber for Liverpool, som egentlig har høstet en god chat point ind. Og til den pris, som for eksempel Luis Diaz er, så synes jeg også, det er helt fint. Dog, hvis man for eksempel har haft en Salah, som jeg har, så har man nok måske også captain ham her i den her Game Week 2. Så er det altså bare ikke et nok point return, han har givet i forhold til den nemme kamp og den pris, han har. Derfor føler jeg sagtens, at man kan nedgradere ham, som jeg har gjort, og bruge pengene bedre. Og hvis man stadigvæk vil have det her Liverpool, så synes jeg, at Luis Diaz er et rigtig fint bud. Han har fået flere point, og er også, vil jeg efter min mening, være rimelig sikker på at starte i de fleste kampe. Jeg vil dog vente med at skifte Luis Diaz ind til efter Game Week 4, eftersom de har 2 svære kampe i de kommende 2 runder mod Newcastle og Aston Villa. Den næste kamp vi kigger på er Tottenham mod Manchester United, hvor Tottenham vinder 2-1 mod Manchester United. Jeg har valgt at have fokus på Destiny Udogie og James Maddison.
Jeg føler begge to, de er to rigtig gode kandidater til at kunne få ind på dit hold. Destiny Udogie for 4,5 millioner, og han er fast starter på venstre bak på et offensivt Tottenham-hold. Selv er han også meget involveret og har ganske høj XG og XA i forhold til, at han er en venstre bak. Det samme kan man sige med Maddison. Dog vil jeg måske lige afvente lidt, hvis jeg skulle transfer ham ind i den her runde, da der er kommet frem, at han måske har fået en små skade. Så vent lige til, at der er kommet information omkring det. Derudover har de et rigtig nemt program. De næste 3 kampe mod 3 dårlige hold, hvilket giver mulighed for clean sheet point og mulighed for masser af mål og assist, især til de her 2 spillere. Så derfor vil jeg fokusere på måske at få en af de her 2 ind, hvis det er muligt. Så kommer vi så til United-spillerne, som tabte 2-0. Det eneste positive for Rashford og Bruno ejere er, at jeg synes, at de skabte faktisk nogle ganske fine chancer, hvilket man også kan se især på Brunos XG og XA. Derfor vil jeg bestemt holde dem til næste runde, hvor de skal møde Nottingham Forest, men heller ikke længere end det. Det ser United simpelthen for dårligt ud til, og jeg vil kigge på erstatninger til de 2 spillere i næste runde. Den næste kamp, jeg har valgt at kigge på, var Manchester City mod Newcastle, som blev 1-0 til Manchester City. En lidt mere afventende og stille og rolig kamp, end hvad jeg for eksempel havde forventet. Hvor Haaland for eksempel slet ikke næsten var involveret. Dog vil jeg slet ikke være bekymret, da Haaland er den type, som enten laver et hat-trick, eller så rører han næsten ikke bolden. Derfor vil jeg stadigvæk ikke være bekymret for ham. Dog var det rigtig positivt at se Phil Foden være så involveret og være klart kampens bedste spiller. Og med De Bruyne skade, hvilket betyder, at han er ude i en lang stykke tid, kan det betyde, at han kommer til at få meget spilletid. Og jeg synes derfor, at han er en rigtig interessant FPL-spiller, som man helt klart skal overveje at få ind på sit hold, hvis det er muligt. Og hvis vi også kigger på Manchester Citys næste kampe, er der en hel masse nemme kampe. Og derfor synes jeg, at det vil være dumt andet end at prøve at få nogle City-spillere ind, som du ved skruer eller laver assist, som er sikker i startopstillingen. Hvilket der altid er den her risiko med City-spillere. Men jeg føler bare, at med De Bruyne skade og salget af Martes, ved jeg godt, de har købt Doku, så føler jeg bare, at for eksempel Phil Foden er rimelig sikker på at starte. Men der er selvfølgelig altid den risiko i City. Så har vi den næste kamp, som var West Ham mod Chelsea, hvor West Ham overraskende vinder 3-1. Jeg har dog valgt at fokusere på Chelsea-spillerne, da det er dem, der er mest relevante og de bedste i forhold til FPL. Jeg har valgt Gusto, Chilwell og Jackson. Gusto er en rigtig fin spiller for 4 millioner, som er jo det billigste man kan få. Han er sikker på, eller relativt sikker på at starte de næste par kampe på grund af Reece James skade. Og så for 4 millioner, så er han et rigtig billigt og godt alternativ. Så har vi Chilwell, som er nok en af de bedste offensive forsvarsspillere. Han har en høj expected assist og expected goals, hvilket jo som sagt giver point. Derudover så har jeg også Nicholas Jackson, da Chelsea ligesom har et nemt kampprogram de kommende par kampe, og han er næsten sikker starter, plus at han måske også alternativt bliver straffesparkskytte, siden Enzo Fernandes brændte, og der ikke rigtig er nogen andre oplagte til at tage det her straffe. Så kommer vi til den sidste kamp i den her runde, som var Arsenal mod Crystal Palace, eller Crystal Palace mod Arsenal, hvor Arsenal vinder 1-0. Nogle relevante ting i forhold til FPL, jeg har taget med, var, at Gabriel igen ikke startede, hvilket er jo et kæmpe rødt flag, hvilket vil betyde, at hvis man havde ham på sit hold, vil jeg nok personligt prøve at få ham udskiftet, især også fordi der er en masse billige, gode alternativer, som
Henrys for Brentford og Destiny Udogie for Tottenham. Derudover så var det også Ødegaard, der tog straffe, og ikke Saka, hvilket også gør, at Sakas værdi på en eller anden måde, eller forventede point, synes jeg falder en lille smule. Stadigvæk et rigtig, rigtig god spiller at have på sit hold, men forventningen om, at han tog straffe, den var der desværre ikke. Dog synes jeg stadigvæk, at Arsenals offensiv er rigtig, rigtig fin at have på sit hold. Især de her Martinelli og Saka. Men at de dog nok skal få nogle andre kampe end den her mod Crystal Palace, hvor der er mulighed for flere point. Og nu vil jeg så komme ind på 3 potentielle transfers, jeg synes, man burde overveje at lave inden Game Week 3. Den første, som jeg også har nævnt inden i videoen, det er Phil Foden. Jeg synes, han er rigtig spændende, var rigtig involveret i kampen mod Newcastle, og er generelt bare en spiller, når det går godt for ham, så er han rigtig, rigtig, rigtig god, og jeg forventer, at der kommer en masse mål og assist for ham. Den anden er Mbeumo, man kunne også have taget Visa, som har klaret sig rigtig, rigtig godt i fraværet for Ivan Toney. Han skal helt sikkert nok få scoret en masse mål, både på straffe og i almindelige spil. Og derfor synes jeg også med det kampprogram, der stadigvæk ser relativt nemt ud, så synes jeg bestemt, at han er en spændende mulighed at kigge på. Det samme med Jackson. Rigtig, rigtig mange nemme kampe. Jeg synes, han har været lige ved at næsten have de første 2 kampe, og jeg kan godt forestille mig, at der kom en masse mål her i de kommende game-runder. Så det var de 3 transfers, jeg synes, I burde overveje. Og som sagt, hvis I har Gabriel, så har skiftet ham ud. Det er helt klart den vigtigste. Og ellers har jeg ikke så meget at sige. Det er min første video, så jeg håber, at I tog mod den. Hvis I har nogle spørgsmål omkring FPL eller bare generelt, stil dem i kommentarerne. Jeg skal nok prøve at besvare det bedste, jeg kan. Og ellers ses vi bare næste uge til en ny video. Ses.